Hej folkens, jeg spiller sjovt på .dk på computer. Jeg ved ikke lige hvad jeg laver nu. Jeg spiller bare som jeg vil vise jer. Jeg har mange brugere der er åbne. For eksempel, jeg kan lige vise det. Her. Det er den ene. Og hvor jeg er henne her. Det er den anden. Og den tredje går jeg lige ind på. Det her. Jeg har 3 brugere. Normalt har jeg 4, hvor jeg er fuld og super. Normalt har jeg 4, men det var fordi jeg gjorde noget dumt, så blev jeg bandet. Altså jeg blev smidt ud, så helt om 3 uger, så må jeg spille igen. Men nu så spiller jeg bare. I må gerne sige i kommentarerne, hvis I vil. Jeg er som bror, så kan jeg give rare, hvis det er. Jeg har normalt meget mere end det her. Men I kan bare sige det. Eller nej, skrive det. Men nu vil jeg bare spille. Der er ikke nogen i kø. Mig. Jeg løber. Jeg kan vise jer et snydtrik lige om lidt. Jeg skal lige slå. Så er det min tur. Hvad står der her? Du skal slå. Helt ærligt. Stod der 10 Lad mig prøve det. Det bliver sjovt. Wow. Nu gør jeg det trick, hvor jeg bare kan hacke deres bror.
så skal jeg komme hen til ham. Ham her har jeg også hækket før, og han er Velton. R eller K. R, det skal give 10 rare. K, det kig. Det bliver bare smidt ud. Jeg er ikke sikker, men er det her VIP, eller er det bare HC? Jeg ved det ikke. Monster. Jeg kan vise jer tekstet, og du kan se næsten alle ord. Du skal bare gå ind på gratis, bare skriv gratis, ras, så er der helt vildt mange ord. For eksempel ham her. Man kan ikke se det så godt. Ham her. Der er rigtig mange. Jeg lykker. Vi ses. Hej.